Jeg har modtaget de her pakker fra Horsepoint, som jeg har glædet mig enormt meget til at vise frem. Okay, så som I nok kan se, så er det et par støvler. Og så har de sendt noget plejeprodukter med, tror jeg. Ja, de har sendt sådan en lædercreme fra Cavallo med. Og så sådan en lille mega blødt håndklæde. Det er sindssygt blødt. Så kommer der også en kiler med, som er rigtig god for støvlen at starte op med. Så det er, at den ikke kommer til at falde uheldigt, når det er, at du går dem til og ved dem til. Så der er nogle instruktioner til læderpleje. De her støvler, de kommer i enkeltvise støvleposer, som jeg synes er meget genialt, fordi at så kommer de ikke til at ridse hinanden. Okay, I kommer til at se den først. Okay, fuck, de er flotte. Gud, de er flotte. De er så fine. Jeg har jo været i Horsepoint butikken, der ligger i Trige, og få dem målt op og få valgt, hvordan de skal se ud og sådan noget. Så jeg har fået dem målt op af René, som ejer butikken derude. Og han har så mange års ekspertise med Cavallo-støvler, og han ved bare det hele. Han kommer med de vildeste sådan hacks om, hvad der er sket den sidste tid med Cavallo, og han ved det hele. Jeg har fået den fedeste hjælp derude. Helt vildt. Okay, seriøst. De er så flotte. Jeg har jo valgt at få dem med Rose Gold mærke, og så med lak her, og ikke på foden, fordi at jeg synes, at det er lidt risky, når det er, at man går ind i ting. Og så med snøren, det er genialt, fordi at så kan man løsne den lidt, hvis det er, at man har lidt hævet ben, eller stramme den lidt, hvis det er, at man svinder lidt ind. Og så er der jo selvfølgelig lynlås, så man ikke behøver at binde snørebåndet op hver gang. Så er der sådan en griplæder herinde. Det er faktisk sådan noget griplæder, som er mega smart, så man ikke får ridset lakken. Og det er pakket godt beskyttende. Ej, hvor er det flot. Det matcher jo præcis til mine støvler. Det er et QRP hovedtøj med lak her og rose gold spænder. Og så et pandebånd med sådan noget rose gold også og lak. Jeg synes, at det er et sindssygt flot hovedtøj. Perfekt sammen. Altså, nu kan jeg jo ikke vise støvlen uden at vise den på. Det er jo faktisk ikke helt okay. Så jeg skal lige have den på. Prøve den på. De kommer jo med sådan nogle støvlestiver, så de holder formen. Så
spændt på det her. Så altså, når jeg lyner mine nye støvler, plejer jeg altid lige sådan at stikke en tommeltot indenunder, så jeg ikke kommer til at lyne ind i noget. Og så jeg ikke kommer til at ødelægge støvlen. Det sidder perfekt. Og så kan man jo selv stramme og løsne snøren lidt, som det lige passer. Og så synes jeg bare, altså, de er så flotte. De er så fede. Jeg er helt forelsket i dem.